Den legendariske boksetræner Ivor de Lima træner stadig de professionelle boksere. Lige nu gælder det EU-mesteren Lolenga Mok, som i oktober skal bokse en titelkamp. Ivor de Lima er formand for Champs Camp, mere kendt under navnet Aarhus Amatørbokseklub. For vi har en stor kamp der på vej. En stor kamp? Ja. Det vil sige en titelkamp? Yes. Bliver det i Aarhus, at der bliver en titelkamp, eller hvad? Vi aner ikke endnu. Vi venter på. Det ved man ikke. Stedet. Men vi har dato den 19. oktober. Ivor, du er over 70 år, og du arbejder stadigvæk med professionelle bokser. Hvordan kan du holde dig i gang? Men det er dejligt. Man føler sig ung bare for at arbejde med de unge mennesker. Det er en vigtig ting at holde gang i hele systemet. Aarhus Amatørboksklub har jo egentlig skiftet navn til Champs Camp. Ja. Hvorfor det? Det har vi sådan siden haft den navn før, men vi har aldrig gjort det, der vi ønsker at lave navn om. Men nu har vi gjort det. Ja. Så det er official. Ja. Det lyder jo sådan lidt, som om det er professionelt. Det er topboksere, der træner hernede. Ja, men det er også mere eller mindre. Vi er stolte af, da vi kan producere nogle varer til at støtte boksning. Ja. Noget kvalitet og så videre. Ikke? Og min søn, han er træner nu for amatør. Så vi har en... Ivan. Ivan, ja. Ikke? Og det går fantastisk. Så der er gang i klubben? Så jeg forventer, at der er klubben inden for det næste års tid vil markere sig ret kraftigt. Seniorerne, de er jo stadigvæk meget velkommen. Dem gør du meget ud af. Ja, ja, det gør vi fantastisk meget ud af. Det er det, jeg har det så godt selv. Ikke? På grund af, jeg elsker at røre på mig selv. Og jeg ved, det er det, de ældre seniorer mangler. Det er med at komme op og røre på. Ja. Så ikke slå lidt på sæk, bevæge sig rundt. Sige de unge mennesker bevæge sig også, og, ja. Og det hele til, de gejler en op til at gøre noget ved sig. Hvem er det, Lolenga træner med i øjeblikket? Det er en af hans venner fra Afrika. Ja, ja, det er en fra Afrika, men en fantastisk ung talent, der har en 12 kamp ubesejret og virkelig teknisk dygtig. Så vi har den optimale sparringsmulighed. Og jeg regner med at få en fra England på et andet tidspunkt, der ligesom svarer til lidt til modstander, når vi kommer lidt nærmere hen. Men her på kanalen vil vi selvfølgelig følge op og høre mere til den der titelkamp. Ja. Fordi Lolenga, han må jo nok betegnes som at være lokal fra Aarhus. Simpelthen, han er en aarhusianer. Det er ikke noget at tage for. Vi elsker ham. Keep a hand up, we can both. Pull some air in deep down.